Velkommen til Uberhøj, og velkommen med ud og køre den nye Opel Mokka X, som er Opels balancering af den allerede eksisterende Opel Mokka. I denne her nye Model X har Opel givet Mokkaen et facelift, har fået mere strømlignet udseende. Udover det udvendige facelift med lygterne og et flot grill, har den fået meget mere simpelt indvendigt design. Kommer som standard med en 7-tommer farveskærm, og man kan nemt sætte mobil til, både Android og iPhone. Man har fjernet mange af knapperne, og man styrer nu det meste af bilen ved hjælp af den store, flotte farveskærm. Den nye Opel Mokka X har også fået Opels nye system OnStar, hvor hvis du for eksempel er indblandet i en trafikuheld, så kan du trykke på en knap, ringe op til nødhjælp. Service kan også bruges som mere simple ting, som at finde vej. Opel Mokka X fås i 4 forskellige varianter. Billigste variant starter fra 210.000, og der får man altså virkelig meget bil for pengene. I den daglige kørsel er Opel Mokka X forholdstrukket, men har et smart system, så når det bliver nødvendigt, slår firehjulstrækket til.